Frederikshavn Kommune skal sætte fuld kraft på digitaliseringen, som i 2016 skal bidrage med ca. 30 millioner kroner om året på kommunens budget. Og potentialet er der. Der er afsat midler til at eksperimentere med at indføre digitale arbejdsgange, lade medarbejdere tænke i digitale løsninger og bruge eksisterende eller nye digitale værktøjer. Målet med digitalisering, det er, at det skal gøre vores arbejde både nemmere og sjovere og også mere attraktivt, men det skal også bidrage til effektiviseringer. Som leder og chef, så er det vigtigt, at du er med til at kigge efter digitaliseringspotentiale. Du er med til at sætte digitalisering på dagsordenen hjemme i din afdeling, og også er med til at øge forståelsen for digitaliseringens potentiale og muligheder blandt dine medarbejdere. Du har som leder måske allerede lokaliseret potentialet. Du er måske gået lidt i stå og ved ikke, hvordan du skal komme videre. Eller måske er du ikke kommet ordentligt i gang endnu. Har du brug for at kickstarte digitaliseringsprocessen, kan du sende en gruppe medarbejdere på digitaliseringsværkstedet. Digitaliseringsværkstedet er et forløb, der træner både lederens og medarbejderens digitale fokus, og igennem eksperimenter er med til at skabe en kultur, hvor digitalisering er nemt, sjovt og attraktivt. Kommunen har en stor udfordring i forhold til øget digitalisering, og for at få det til at virke i praksis, så kræver det, at man har en fælles kultur og et mindset ude i organisationen for, hvordan man arbejder med digitalisering. Digitaliseringsværkstederne er en metode til at få skabt den her fælles kultur og et mindset. Medarbejderne eksperimenterer med at finde digitale løsninger ved blandt andet at føre digitaliseringseksperimenter ud i livet og høste de erfaringer, de får med sig igennem eksperimentets løbetid. Værkstederne skærper medarbejdernes fokus på at identificere områder, der har digitaliseringspotentiale, og både ledere og medarbejdere skaber en kultur, hvor digitaliseringen er en naturlig del af arbejdet. En kultur, hvor det at bruge de digitale briller og eksperimentere med løsninger, er en naturlig måde at arbejde på. Erfaringen viser, at medarbejderne tit selv har gjort sig tanker om digitale løsninger, som kan være værdiskabende for hverdagens opgaveløsning. Så tag de digitale briller på og gør noget ved det, du ser.